dengang, da jeg gik, det var så på skibet skole. Og det, altså, min søster, hun havde også gået derude, og der havde sådan, som sådan egentlig ikke rigtig været noget der i hendes klasse. Det virkede til at være fint sammen, hvad havde det virkende klasse. Så tænkte jeg, jamen, så skulle jeg da også derude, fordi min søster, hun gik derude. Da jeg så kom derud, der kom jeg til at gå i klasse med nogle af dem, der bor ude i nærheden af skolen. Og det har altid været sådan lidt større klumper, og de kendte hinanden, så vi holder sammen. Så det var jo lidt nemmere for dem at gå på mig, som ingen kendte jo derudfra. Altså, det var virkelig bare, jeg sad selv og tullede, ikke? Og så var der så mine lærere der, og det var sgu lidt som om, vi så igennem fingrene med det, og var pissehamrende ligeglade. Og det blev faktisk nævnt flere gange, at jeg kom grædende hjem fra skole, og jeg ville ikke derud igen. Og de kunne da godt se, at jeg havde været syg, men det sagde de ikke noget til. Der var ikke nogen, der spurgte, hvorfor jeg var syg så ofte, og hvorfor jeg sad inde i frikvarteren og græd, og var ked af det, og sad helt alene. Altså, det virkede de sgu sådan lidt ligeglade med, som om, jamen, så længe vi kan få vores løn, så er vi sgu ligeglade med alle andre. Og det var faktisk først helt hen i 5. og 6. klasse, da vi ligesom gik videre og tog fat i rektor der, og der fik jeg bare rent sagt at vide, jamen, det var fordi, jeg kom inden for Vejle af. Der kendte vi ikke nogen, så det var sgu egentlig lidt min egen skyld. Og så også fik jeg også at vide, jamen, det er fordi, du ikke har en interesse for fodbold, fordi det havde alle andre. Og så bliver man sgu sådan lidt, fuck jer alle sammen, altså, nu gider jeg fandme ikke det her mere. Og det var så også der, jeg fik nok af de lærere, og så sagde jeg til mine forældre, må jeg godt skifte skole, fordi jeg kan ikke holde ud mere. Ikke nok med, at du føler, at du er usynlig over for dine klassekammerater, men når du er usynlig over for lærerne, og de bare kigger igennem fingrene, så gider man fandme ikke mere. Så har man virkelig bare lyst til at kvæle dem alle sammen og sige tak for lort. Altså, jeg har fandme fortjent så meget bedre end det her. Og det fandt jeg også ud af, jeg havde, da jeg kom ind på Damhaven i stedet for. Det var jo en helt anden form for omsorg, lærerne tog om der. Fordi derinde, der tolererede de ikke mobning. Og hvis der var den mindste smule, så blev der bare sagt noget til det. Om det var en enkelt gang, eller om det var flere gange, der var ingen diskussion. Der skulle bare gøres noget ved det problem. Og det er jo fantastisk, at der er nogen, der ligesom tager sig sammen i forhold til min forrige skole. Fordi jeg ved da, jeg kender der mange af mine klassekammerater nu, der har haft, eller tidligere klassekammerater, der har haft søskende, der er gået ud på skibet. Og det har været den samme historie om igen. Lærerne, de har set igennem med mobning med fingrene, og de har da været så ligeglade. Jamen altså, jeg kan huske, det var i 5. klasse, der var de til en forældresamtale. Og der kan huske, det dengang, der måtte vi stadigvæk ikke selv komme ind til de skide samtaler der. Og det var sgu lidt frustrerende, fordi man ville gerne selv vide, hvad der blev sagt, ikke? Og der havde de jo så selv nævnt det, og jeg havde jo nævnt det over for lærerne. Og der havde mine to der, men det var min matematiklærer og min dansklærer. De havde kigget mine forældre direkte i øjnene og sagt, der er ingen problemer her. Jakob, han har det fint. Og der kan jeg huske, at jeg kunne høre dem så tydeligt igennem døren, at de blev så rasende over for det at vide, at jeg troede, de havde taget livet af mine to lærere. Og så tænkte jeg også bare, gør det for helvede. Bare gør det. Fordi nu kan I sætte dem på plads, hvor jeg ikke selv har kunne gøre det. Bare, altså, når man selv har søgt hjælp hos lærerne, at de så afviser en, det er jo på ingen måde retfærdigt. Når der står et grædende lille barn og siger, jeg bliver slået af de andre stort set hver dag, jeg bliver overfaldet verbalt, og man, du kan jo bare stå og snakke til dem i evigheder, de vil jo køre efter de to lærere der. Og det har ikke kun været de to lærere der. Sådan har det stort set været med alle mine lærere gennem folkeskolen. Undtagen 7. 8. 9. klasse, hvor jeg ligesom havde en, der gad at høre på mig. Så det, at bare det, at en lærer kan finde på, altså overse en elev, når de står grædende og beder om hjælp, så fortjener de fandme ikke at få lov til at være lærer. Altså jeg synes virkelig, når du lærer, så skal du også have en eller anden form for omsorgsfuldhed over for børn. For det er sgu ligesom dem, der er forældrene, når du ikke har din egen mor og far i skolen. Altså, det er ligesom dem, der, det er jo dem, der har ansvaret for, hvad der sker. Og de vælger at se igennem fingrene med det. Jamen,